Motormentor er ikke et leasingselskab eller en bilforhandler. Vi rådgiver private og erhvervskunder i alle forhold omkring flexleasing og erhvervsleasing. Det gør vi 100% uvildigt og kun med én interesse, og det er, at kunden får den bedst mulige aftale. De fleste danskere bruger masser af rådgivere i forbindelse med boligkøb, og det gør vi jo alle sammen for at få den bedst mulige bolighandel. Men den fornuft, den bruger de færreste, når de skal ud og lease biler. Jeg tror langt de fleste mennesker er faldet over de mange Facebook-grupper, hvor mange mennesker er omtrent i panik for at komme af med deres leasingbil. Disse Facebook-grupper er opstået af, at folk opdager, at de er på vej uden restgæld, når de skal aflevere deres bil. Havde de bare fået en uvildig rådgivning på forhånd, inden de indgik aftalen, ville de heller ikke have endt i denne her situation. Og resultatet er, at langt de fleste danskere, der flexleaser biler eller virksomheder, der erhvervsleaser, de har faktisk en aftale, der hverken er økonomisk optimal for dem, eller sikrer dem bedst muligt i forhold til restgæld. Det vi finder, det er jo anledning til spørgsmål, decideret fejl, og desværre også ofte en kritisabel rådgivning, folk har fået. Der er rigtig mange penge at spare i den forbindelse. Det kan være på selvfølgelig den månedlige ydelse, det kan være en stiftelsesprovision til et leasingselskab, det kan være renten bagved, og så er der ikke mindst, hvad restværdien ender med at være, når bilen skal afleveres en gang. Alle de elementer er med til at styre, om man får den bedst mulige handel, men det er især med til at styre, hvorvidt man løber en stor risiko, både med sin private økonomi eller med virksomhedens økonomi. Det beskedne honorar, som vi tager for vores assistance, det kan vi altid spare vores kunder for i leasingaftalen. Det kunne være på leasingydelsen, eller ikke mindst i en minimering af en risiko for at sidde tilbage med en voldsom restgæld. Af alle de sager, vi har haft indtil videre, har vi altid kunne finde enten forbedringer eller besparelser eller begge dele, således at man enten har kunne sidde billigere eller løbe mindre risiko med sin aftale. Og det giver en anden pondus, når det er bilfolk, der tager den på kundernes vegne. Og det betyder, at der er ikke nogen mulighed for kreativ rådgivning over for vores kunder. Vi skal nok sørge for, at de ting er på plads.